Hej og velkommen til det her program, som jeg kalder Blid og Mindful Yoga, når du har mange smerter. Det er et nænsomt og omsorgsfuldt program, hvor vi udelukkende laver blide bevægelser liggende på yogamåtten. Du får brug for en hynde, og så får du brug for dit bånd, og du må meget gerne samle det, sådan at du har den her cirkel, du kan kravle ind i, og så ligge det i nærheden af dig, så du kan nå det, når du ligger ned. Men vi starter liggende, så du finder din vej ned. Måske du i dag har lyst til lidt ekstra støtte under dine knæ, så kan du lægge din hynde ind under knæene. Det kan give lidt ekstra støtte til din lænd. Og det kan være, at du ligesom jeg vil have en pude under dit baghoved. Og så start her med at lægge dig godt til rette. Det er vigtigt, du ligger godt, så endelig find puder, tæpper, alt det du har brug for at du kan ligge godt her på ryggen. Og så kan du lade øjnene glide i. Og invitere et par forløsende vejrtrækninger ind i kroppen, hvor du trækker vejret ind igennem næsen. Og slipper ud igennem munden. Gentag et par gange for dig selv. Lige giver dig god tid til at lande her på måtten. Mærker, at nu er det yogatid. En omsorgsfuld stund til dig. Og når du er klar, finder du tilbage til vejrtrækningens naturlige rytme, hvor du trækker vejret ind og ud igennem næsen. Så starter vi programmet i dag med en lille massage af kæbeområdet. Så allerførst så start med lige at mærke dine kæber. Mærk hvordan kæberne føles lige nu. Helt ubevidst kan vi komme til i løbet af dagen og bide tænderne hårdt sammen. Spænd op i kæberne. Så kan du prøve at invitere fingrene op til kæberne. Og så begynd at lave sådan nogle blide, cirklende tryk her på dine kæber. Se om du kan få sådan en fornemmelse af bare at lade munden hænge. Så du lige nu lader ansigtet holde fri. Lige nu skal du ikke udtrykke noget. Ofte i løbet af en dag er ansigtet på arbejde. Ansigtet gestikulerer, udtrykker. Og lige nu kan ansigtet holde helt fri. Og det kan være, at der er andre områder i dit ansigt, som også kalder på lidt massage. Så kan du bevæge fingrene derhen. Måske området omkring tændingerne, din pande. Du mærker lige nu, hvad der føles rart for dig. Så når vi masserer i ansigtet og på ørerne, så stimulerer vi blandt andet vagusnerven, som er den styrende del af det parasympatiske nervesystem, som er med til at bringe kroppen
ind i ro, ind i hvile. Man kan sige det sådan er en måde at kommunikere med kroppen. Så du kan nu lade fingrene komme ud til dine ører. Så kan du begynde at massere dine øreflipper. En følelse af lige at nulle ørerne lidt. Og du kan lade fingrene glide hele vejen rundt om øret, så du kommer op til toppen af dit øre. Og igen glider fingrene ned ad øret, så du igen lander nede ved dine øreflipper. Giver dig god tid her til at lade ansigtet give helt slip. Måske fornemmer, hvordan alle de små muskler i dit ansigt lige så langsomt slipper. Så langsomt kan du give slip igen. Placer dine hænder på din mave. Og lige mærk fornemmelserne lige nu i ansigtet. Måske du mærker en fornemmelse af blødhed. Bare lad ansigtet hænge. En følelse af at give helt slip. Så med den her fornemmelse af blødhed i dit ansigt, så kan du sende opmærksomheden ud i resten af din krop. Se om du kan fornemme vægten fra kroppen. Alle de områder kroppen har kontakt med underlaget. Og så kan du sende opmærksomheden til din vejrtrækning. Hvordan føles vejrtrækningen lige nu inde i kroppen? Og du registrerer bare, mærker hvordan vejrtrækningen lige nu glider ind og ud af din krop. Så helt uden at ændre på noget, følger du hver eneste indånding, hver eneste udånding. Og så kan du prøve at lade dine lange fingerspidser mødes på din mave. Mærk at du hviler hænderne ned imod maven. Følelse af at give helt slip i dine arme, skuldre. Og så se om du kan fornemme, hvordan dine lange fingerspidser skiftevis mødes og skilles i takt med din vejrtrækning. Måske du fornemmer, hvordan lange fingerspidserne mødes på dine udåndinger. Og de skilles på dine indåndinger, hvor maven skubbes en lille smule opad. Så giv dig selv en lille stund her, hvor du mærker din vejrtrækning og fornemmer, hvordan dine fingre her mødes og skilles. Så du har din fulde opmærksomhed rettet imod vejrtrækningen og fornemmelsen af berøringen i dine lange fingre.
Og herfra, når du er klar, kan du igen lægge armene ned langs siden af din krop. Og så kan du lægge fødderne op på din hynde. Skub hynden væk, så den lander ud på gulvet. Og du kan trække knæene op imod brystkassen, så du kan gribe fat omkring dine underben. Og lige vugge lidt hen over din lænd. Det er en følelse af lidt massage til lænden. Og du blidt vugger fra side til side. Og du stilner igen. Placer nu fodsålerne i gulvet, armene ned langs siden af din krop. Med håndfladerne nedad. Og så inviterer vi lidt bevægelse ind i benene nu. Så du kan trække dit højre knæ op imod brystkassen. Så træder du fodsålen op imod loftet. Og langsomt sænker dit højre ben ned imod måtten. Spidser tæerne på din højre fod, så du rækker længde ud igennem højre ben. Og så trækker du igen dit bøjede knæ op imod brystet. Træder foden op imod loftet. Og langsomt sænker benet ned igen. Rækker længde. Jeg sætter vejrtrækningen på, så på en indånding. Bøjer benet op imod brystet. Træder foden op imod loftet. Og udånding sænker langsomt benet ned igen. Indånding. Det bøjede ben kommer mod bryst. Du træder foden op imod loftet. Og udånding sænker langsomt ned igen. Og du glider ind i din egen rytme. Mærker fornemmelserne i benet. Har du brug for at lave bevægelserne langsommere, så lader du bare vejrtrækningen flyde frit i kroppen. Du mærker, hvad der føles bedst i din krop lige nu. Og så næste gang benet er bøjet op imod brystet, kan du gribe fat omkring benet, strække dit venstre ben ud i måtten. Så kan du begynde her at cirkle med knæet, så du lige får lidt bevægelse ned i din højre hofte. Det kan være, at det er bitte små cirkler. Det kan også være, at det er lidt større cirkler. Igen mærker du, hvad der føles godt for dig. Det kan være, at du vil cirkle i modsatte retning. En måde lige at skabe lidt varme, lidt kontakt ned til din højre hofte. Og så stilner du igen. Finder nu dit bånd. Og så kravler du ind i båndet. Og træder foden op. Sørg for, at det er forfoden, der har fat i båndet. Og så mærker du efter her, hvor meget du skal strække dit ben. Det kan være, at knæet er lidt bøjet. Det kan også være, at du strækker benet helt ud. Du mærker, hvad der lige nu føles okay for dig. Og du kan lade armene lægge sig ned i gulvet igen, så du kan give helt slip i dine skuldre.
Og så kan det være, at du vil invitere et par dybe åndedrag ind i kroppen igen, så du trækker vejret ind igennem næsen og slipper ud igennem munden. Så lige mærk fornemmelserne i ansigtet igen. Se om du igen kan etablere den her følelse af blødhed i dit ansigt. En følelse af at give helt slip i dine kæber. Og så prøv at sende opmærksomheden til dit højre ben. Fornem strækket i haserne. Det kan være, at det føles godt at sende nogle dybe åndedrag ind i dit højre ben. Måske du undervejs lægger mærke til, hvordan strækket det ændrer sig. Det kan også være, at det bliver ved med at føles lidt stramt og lidt hårdt. Bliver det for meget, bøjer du dit knæ. Mærker din vejrtrækning, der helt af sig selv strømmer ind og ud af din krop. Måske du fornemmer den lidt bølgende bevægelse igennem kroppen. De små bevægelser, åndedrættet skaber i din krop, mens du lige nu ligger helt stille. Så langsomt kan du igen bøje dit højre ben. Du træder foden ud af dit bånd og strækker dit højre ben ud i måtten. Og lige mærker her. Mærker fornemmelserne ned igennem dit højre ben. Måske en følelse af varme. En lidt summende fornemmelse. Og så kan du igen bøje dine ben, så fodsålerne lander i gulvet. Og så på en indånding bøjer du venstre ben op imod brystet, træder fodsålen op imod loftet, og når udåndingen kommer, sænker du dit strakte ben ned i gulvet igen, rækker længde ud igennem benet, og indånding bøjer igen op imod brystet, og træder foden op imod loftet, og udånding sænker benet. Glider igen ind i din egen rytme. Mærker fornemmelserne i dit venstre ben. Og det kan sagtens være, at der er stor forskel mellem benene. Mellem de fornemmelser, som du møder.
Så næste gang benet er bøjet, kan du gribe fat omkring underbenet med dine hænder. Du kan strække dit højre ben ud langs gulvet. Og så begynder du at cirkle med dit venstre knæ. Mærker ind i din venstre hofte. Mærker om det er bitte små cirkler du skal lave, eller om det føles okay med de her lidt større cirkler. Hele tiden mærker ind i din krop, hvad der føles godt for dig. Måske du vil cirkle i modsatte retning. Og du stilner igen, griber fat i båndet, så du kan træde foden op. Mærker hvor meget du skal strække dit venstre ben. Det er helt okay at ligge med et lidt bøjet ben. Og du hviler armene ned i gulvet langs siderne af din krop. Mærker du giver slip i dine skuldre. Og så hvis det føles naturligt, så kan du igen give kroppen de her lidt forløsende vejrtrækninger, hvor du trækker vejret ind igennem næsen. Og slipper ud igennem munden. Gentag et par gange for dig selv, hvis det føles godt. Og du mærker haserne i venstre ben. Igen kan du sende vejrtrækningen ind i venstre ben. En følelse af at give slip på dine udåndinger. Måske du vil invitere en sidste lidt dybere vejrtrækning ind i kroppen. Og så langsomt bøjer du venstre ben, så du kan træde ud af båndet. Kravl helt ud, så du kan lægge båndet ud til siden. Strækker dit venstre ben ud. Og lige mærker kroppen her. Mærker din vejrtrækning. Så kan du prøve her at samle fodsålerne, så du åbner benene ud til hver sin side. Måske du igen vil lægge hænderne på din mave. Og du mærker din vejrtrækning. Mærker fornemmelserne i dine ben. Mærker blødheden i dit ansigt. Og så tillad dig selv nu at mærke alle de indre sansninger, der lige nu rejser sig i din krop.
Uanset hvad du møder, så se om du kan være med det. Møde det med milde øjne, med en åbenhed og med en accept. Og så kan du igen løfte knæene op, så fodsålerne kommer i gulvet. Og så hvis det føles okay for dig, så kan du løfte armene op imod loftet. Løft fødderne op, og så begynder du at ryste. Ryste fødder, hænder, arme og benene. En følelse af ryste stagneret energi ud af kroppen. Og langsomt stilner du. Lægger igen benene ud i måtten. Armene lander i gulvet. Du mærker kroppen. Så kan du nu række armene op over dit hoved. Lige strækker dig, så langt du er. Tag en indånding her. Og på udånding trækker du benene op imod brystet. Løfter panden op imod dine knæ. Og på en indånding strækker igen kroppen lang. Rækker længde. Og udånding folder sammen som en lille kugle. Løfter panden op imod dine knæ. Og indånding rækker længde. Udånding folder sammen. Og indånding rækker længde igennem kroppen. Og udånding folder sammen igen. Og herfra lander med fødderne i gulvet. Armene ned langs siden af din krop. Lige mærker kroppen her. Mærker din vejrtrækning. Og så kan du prøve at løfte din hæle af gulvet, så du kommer op på dine tåspidser. Og du kan vandre tæerne lidt væk fra din bagdel. Mærk, hvordan du får skabt lidt kontakt til den nederste del af din mave. Og så herfra løfter du nu knæene op imod brystkassen. Træder fodsålerne op imod loftet. Bøjer igen dine ben. Og sænker tåspidserne ned imod gulvet. Jeg sætter vejrtrækningen på. Så du løfter nu knæene op imod brystet. Når indånding kommer, træder du fodsålerne op imod loftet. Udånding bøjer dine ben. Og indånding træder tåspidserne i gulvet. Og udånding knæene mod bryst. Indånding skubber fødderne op imod loftet. Udånding bøjer. Indånding tåspidserne i gulvet. Og udånding knæene mod bryst. Fortsætter her i din egen rytme. Mærker du får skabt lidt kontakt til din kerne. Måske en følelse af varme.
Så langsomt sænker du igen fødderne i gulvet. Så aktiverer du din bækkenbund og mave, så du suger navlen en lille smule ind. Kipper nu bækkenet, så hofter og ribbenskant trækkes sammen. Og når næste indånding kommer, svejer du blødt i din lænd, så der opstår et lille hulrum her mellem lænden og måtten. Og når udåndingen kommer, aktiverer du igen bækkenbund og mave. En følelse af krumme i din lænd. Og indånding svejer. Og du glider ind i din egen rytme. Mærker fornemmelserne i lænden. Mærker, hvordan du lige nu kipper bækkenet i 2 retninger. Se om du her, mens du laver bevægelserne, kan fornemme blødheden i dit ansigt, tyngden i dine arme og skuldre. Og du stilner igen. Har du en pude under baghovedet, kan du lægge den ud til siden. Så kan du trække hælene godt op imod bagdelen. Finde cirka hoftebredde imellem dine fødder. Og så på din næste indånding kipper du igen bækkenet, aktiverer bækkenbund og mave. Og så helt langsomt løfter du nu allerførst ballerne, så lænden, maven og til sidst brystkassen. Mærker, hvordan du lander op med vægten ned igennem dine skuldre og baghoved, ned igennem fødderne. Og så helt langsomt sænker du igen ned, allerførst den øvre del af din ryg, så mave og lænd, og til sidst dine baller. Og jeg sætter vejrtrækningen på, så på en indånding kipper du bækkenet, løfter baller, lænd, mave, brystkasse. Og når udånding kommer, sænker du langsomt ned igen, ryghvirvel for ryghvirvel. Du glider ind i din egen rytme. Gerne luk øjnene, så du kan fornemme den her bølgende bevægelse igennem din rygsøjle. Mærke åbningen i din brystkasse. Og så næste gang du løfter dig op på en indånding, så kan du prøve at blive heroppe. Det kan være, at du vil flette hænderne under dig.
Lige mærk fornemmelserne her i din brystkasse. Fornemmelse af skab plads, rum, fylde. Og du slipper hænderne og langsomt ruller hele vejen ned igen. Og det kan være, at du igen vil have din pude under baghovedet. Du kan trække knæene op imod brystet. Grib fat om underbenene. Du lige får et lille modstræk til din lænd. Hvis det føles godt, kan du vugge lidt hen over lænden. Så kan du placere hænderne på dine knæ. Så kan du begynde at tegne store halvcirkler med knæene. Nogle blødgørende bevægelser her til dine hofter. Og igen mærker du efter i din krop, hvor store eller små bevægelserne skal være. Du justerer, så bevægelserne føles rare, nydelsesfulde i din krop. Måske du vil cirkle i modsatte retning. Og du stilner igen. Placer fodsålerne i gulvet. Laver lidt god afstand mellem fødderne, så fødderne kommer ud til måttens kanter. Og du kan bøje dine arme, så dine underarme, håndrygge lander i gulvet. Så du laver de her kaktusarme. Så kan du lade begge dine ben falde ud imod højre, samtidig med at du drejer ansigtet modsat. Og når indånding kommer, løfter du benet til midten, drejer ansigtet mod midten. Og udånding, lad benene falde ud imod venstre, drejer ansigtet modsat. Indånding kommer til midten. Og udånding, benene falder mod højre. Og du drejer ansigtet modsat. Glider ind i din egen rytme. Helt nænsomme, bløde bevægelser til kroppen. Lad bevægelserne følge rytmen til din vejrtrækning. Se om du kan fornemme rotationen i lænderyggen. Fornem strækket langs taljesiderne. Og blide stræk til din nakke.
Og langsomt på næste indånding stilner du bevægelserne. Lægger igen armene ned langs siden af din krop. Og så løfter du dine hofter ud imod højre. Bøjer nu benene og lader begge ben falde ud imod venstre. Måske du vil have venstre hånd liggende som lidt vægt på dit øverste knæ. Og så cirkler du din højre arm forbi dit ansigt. Lad højre arm hvile i gulvet mod højre. Og hvis du vil inkludere din nakke, kan du dreje ansigtet mod højre. Mærk efter, om det føles godt, og ellers så lægger du nakken i forlængelse af din rygsøjle, så blikket er rettet mod loftet. Lige mærker vejrtrækningen her. Mærker rotationen i din rygsøjle. Åbningen omkring højre side af dit bryst. Mærker, om du skal invitere et par forløsende vejrtrækninger ind i kroppen, så du trækker vejret ind igennem næsen. Og slipper ud igennem munden. En følelse af at smelte ind i stillingen. Overgiv dig til tyngdekraften. Mærk, at du kan give helt slip i din krop. Se om du kan fornemme vejrtrækningen i maven. Maven, der hæver sig på indånding, trækker sig blidt sammen på udånding. Se om du kan følge vejrtrækningens bevægelser med din opmærksomhed. Så du lige nu er fuldt til stede i din krop. Langsomt lader du nu din højre arm glide langs gulvet, så du kan lande rundt på din venstre side. Helt nænsomt kom ud af stillingen. Og herfra find din vej rundt og ligge på ryggen. Laver vi stillingen til modsatte side, så du kan løfte hofterne over mod venstre. Bøje dine ben, lad dem falde ud imod højre. Måske placere højre hånd på øverste knæ.
Og så cirkler du din venstre arm forbi dit ansigt, så du åbner venstre arm ud i gulvet til venstre. Hvis armen svæver, så kan du støtte armen op med et tæppe eller en pude. Fornem tvistet i din rygsøjle. Åbningen her i venstre side af brystet. Mærk om du vil inkludere din nakke, så drejer du ansigtet mod venstre. Og ellers så placer nakken i forlængelse af din rygsøjle, så ansigtet drejer mod loftet. Fornemmer vejrtrækning. Måske igen lægger mærke til bevægelserne i din mave. Og så langsomt lader du venstre arm glide langs gulvet, så du nu kan rulle rundt på din højre side og ligge. Når du er klar, finder du din vej rundt og ligge på ryggen. Strækker benene ud. Og lige mærker kroppen her. Mærker fornemmelserne lige nu inde i din krop. Hvis kroppen kalder på at blive strukket ud, så kan du strække armene op over dit hoved. Og lige stræk kroppen så langt den er. Herfra skal du nu bruge din hynde, så du kan finde din vej
op, så du kan nå hynden. Placer hynden ind under dine knæ. Finder din vej ned og ligge på ryggen igen. Og så griber du fat i hynden. Finder lidt aktivitet i bækkenbund og mave. Og så løfter du hofterne op, så du kan rulle hynden ind under din lænd. Har du en pude under baghovedet, kan du lægge den ud til siden. Og lige start med at mærke kroppen her. Mærk fornemmelserne i lænderyggen. Du kan vælge at blive her i den her afspændende stilling. Eller du kan prøve at løfte benene op, så du lander i den stilling, der hedder svævende ben. Og du finder lige præcis det punkt, hvor benene så nærmest svæver af sig selv. Mærker, hvordan det føles med dine arme. Om det føles godt at have armene lidt ud fra kroppen med åbne håndflader. Eller om du vil prøve at bøje dine arme i de her kaktusarme. Så igen inviterer du en blødhed ind i dit ansigt. Mærker vejrtrækningen. Begynder benene at sidre, kan du bøje dine ben. Og så langsomt bøjer du igen benene. Placer fodsålerne i gulvet. Aktiver omkring bækkenbund og mave. Løfter bagdel hofter op, så du igen kan skubbe hynden ind under dine knæ. Måske du igen vil have en pude under baghovedet. Og du ligger dig godt til rette her i den afsluttende Shavasana. Finder den måde, hvor du har allernemmest ved at slappe helt af i kroppen. Så har du brug for ekstra støtte nogle steder, så
finder du puder, tæpper, lige præcis det du har brug for at kunne give helt slip i din krop. Og du kan invitere et par forløsende vejrtrækninger ind i kroppen. Trækker vejret ind igennem næsen. Og slipper ud igennem munden. Gentag et par gange for dig selv. Dybe, rolige åndedrag ind igennem næsen, hvor du fylder lungerne helt op med luft. Og slipper så måske et suk ud igennem munden. Tømmer lungerne helt for luft. Og når du er klar, vender du tilbage til din åndedræts naturlige rytme, hvor du trækker vejret ind og ud igennem næsen. Og så igen lige mærker fornemmelserne i dit ansigt, omkring dine kæber. Se om du kan etablere den her følelse af blødhed i ansigtet. Og du bare lader ansigtet hænge. Send opmærksomheden ud i resten af din krop. Mærker tyngden i kroppen. En følelse af at give helt slip. Og så inden vi ligger i stilhed her i afspænding, vil jeg invitere dig til at lave en lille åndedrætsøvelse, der hedder det beroligende åndedræt. Og vi trækker vejret ind igennem næsen, og så helt langsomt puster ud igennem munden, som om du puster igennem et sugerør. Så når du er klar, trækker du vejret ind igennem næsen. Spidser læberne en lille smule. Puster langsomt luften ud igen. Trækker vejret ind igennem næsen. Og puster ud igennem munden. Du glider ind i din egen rytme. Trækker vejret ind igennem næsen. Og når udåndingen kommer, spidser du læberne og puster langsomt ud igennem munden, som om du puster igennem et sugerør. Så det vi arbejder på i denne her vejrtrækningsøvelse, det er at forlænge udåndingerne. Så prøv at udforske det her med at langsomt puste luften ud.
Og næste gang du afslutter en udånding, så vender du tilbage til dit naturlige åndedræt. Du trækker vejret ind og ud igennem næsen. Lige mærker fornemmelserne lige nu inde i kroppen. Mærker fornemmelserne af din vejrtrækning. Du kan vælge at blive liggende. Du kan også vælge at afslutte sammen med mig. Så hvis du er klar til at afslutte, kan du invitere lidt bevægelse ind i fødder og hænder. Helt blidt. Væk kroppen igen. Og du kan lægge fødderne op på hynden, så du kan igen skubbe den ud på gulvet. Måske du vil strække kroppen langt, så du strækker armene op over hovedet. Lige strækker dig så langt du er. Og herfra finder din vej rundt og ligge på siden af kroppen. Og når du er klar, skubber du dig op til siddende. Måske du vil have din pude eller tæppe med dig. Så du lige kan løfte hofterne en smule op. Lander med hænderne på benene. Lige mærker kroppen her. Mærker kroppen siddende. Mærker fornemmelserne inde i dig lige nu. Og så kan du lade hænderne komme ned på hver sin side af kroppen. Åbne dine håndflader.
Og når næste indånding kommer, tegner du en sol rundt om dig selv. Udånding samler hænderne ned foran dit hjerte. Jeg takker kærligt for nu. Namaste.